Hej alle sammen. Det er storebroren, der ringer ind fra den anden side af jordkloden på ro her. Ja, jeg håber, at I har haft eller har en skøn dag, og det er godt i kirken, og I har fået knappet op for lidt øl og lidt god vin, og ja, der bliver hygget rigtig godt. Men jeg vil selvfølgelig lige komme ind og sige et par ord her til Rosa på falderebet. Så Rosa, stort tillykke med konfirmationen, som jo egentlig oprindeligt handler om, at man skal bekræfte sin tro til den almægtige Gud, eller noget i den stil. I virkeligheden mener jeg faktisk, at konfirmationen markerer starten på et nyt kapitel i ens liv. Et kapitel, som i min utrolig minimale erfaring, øh, er det bedste kapitel, man får i sit liv. Når jeg tænker tilbage på de her år mellem 14 til 18, er jeg fyldt med glæde og pinlighed, så alle de her dejlige teenagefølelser. Men det er altså også en tid, der indebærer mere frihed for hvert år, der går, uden forfærdeligt meget mere ansvar, som man for eksempel får, når man er voksen. Det er altså den eneste tid i ens liv, hvor det her det tilfælder. Du får lov til flere og flere ting, men stadig under mor og fars dejlige paraply af sikkerhed. Du får derfor en masse at se frem til også. Det er også en tid dog, der kræver, at man indebærer en masse gode kvaliteter, for at det ikke går helt galt på den her vej i kapitlet. Og når det gælder dig, Rosa, så er jeg ikke i tvivl om, at du nok kommer til at klare det fantastisk. Din karakter er enormt moden og stærk for din alder. Noget af det, jeg ser allermest op til ved dig, er din selvdisciplin. Om det gælder skolearbejde, fritidsinteresser eller andet, så får du altid gjort og ordnet. Selvom det måske ikke er det, du allermest har lyst til. Det er et egenskab, der tager normale mennesker flere årtier at udvikle. Jeg kan for eksempel indrømme, at jeg skulle stadig kæmpe lidt med det for at sige det mildt. Jeg tror, at grunden til, at du har udviklet din selvdisciplin så tidligt, er takket være den passion, du altid har haft. Alt du foretager dig, får 100% af din tid og opmærksomhed. Du er derfor også et enormt passioneret menneske, Rosa. Sidst, men slet ikke mindst, er din hjertevarme, Rosa. Et ord, jeg synes indkapsler så meget ved dig. Det er noget, der ikke kan gives ud til enhver person, man møder. Men når en person har gjort sig fortjent til din hjertevarme, så er det fantastisk at se, hvordan du omfavner dem med din passion og varme. Du har derfor intet at være bekymret for, når det kommer til det næste kapitel i dit liv. Bare sørg for at holde godt fast i de her egenskaber. Altså så godt som du kan. Hvis jeg skal give et lille storebrorsråd med på vejen, som man jo lige skal huske at gøre, det er klassisk kliché for sådan en dejlig konfirmationstale her, men det giver noget, kan jeg i hvert fald huske. Så det her råd altså, at du altid skal fortælle dem omkring dig, hvad dit hjerte siger. Pas på med at formindske din holdning til ting, for at tilfredsstille andre. Det er en farlig, men overraskende let vej at bevæge sig nedad. Hold fast i dig selv og hvad du mener. Rosa, du er en fantastisk person, og jeg tvivler aldrig på, at du kommer til at klare dig fantastisk på alle parametre i livet. Jeg er virkelig ked af, at jeg skuffer og ikke kan være der fysisk til din fest her i dag. Men jeg håber, at den her video kan bruges i fremtiden, når du har brug for en lille reminder om, hvor sindssygt sej du egentlig er. Jeg elsker dig, Rosa. Og så drik lige en ekstra øl for mig, ikke også? Og få det hele til at svinge lidt. God aften.